senere. Selvfølgelig skal vi prøve at overnatte nede. Ho. Velkommen tilbage til Minecraft. Og ja, jeg har briller på. Og det er der faktisk en rigtig god forklaring. Altså udover at jeg faktisk bruger briller. Da jeg skulle tage linser på i morges, der kom jeg til at tage de forkerte linser i. Ja, Morten, hvordan kan det ske? Ja, sådan noget kan ske for mig. Jeg er simpelthen for doven til at tage nye par linser i, og så også fordi, at man skal også spare lidt. Så nu har jeg grunden til, hvorfor jeg sidder her med briller. I er sikkert skidelig glade. Men, fik en notifikation. Oh my god, let me see, what is it? I hvert fald i dagens afsnit af Minecraft. Er der nogen, der kan finde ud af at lave professionelle introer, skriv gerne comment. I dagens afsnit af Minecraft, der skal vi ind i Nether. Vi skal videre i det her spil, og noget jeg skal have skaffet, det er de her Blaze Rods, eller hvad de hedder. Jeg kan ikke udtale nogen Minecraft-ord, så det hedder de ikke. De her Blaze Rodder, de er gode at have, når vi skal finde hen til Enderdragen. Nu skal jeg lige se, om der er noget, jeg skal have med her. Jeg kan ikke magte at se et Ironsvær se sådan der ud. Nej, hvor er det trist. Et trist syn. Der er ikke nogen, der gider at se på et Ironsvær være så rød. Det ryger sgu derind i. Der er ikke rødt noget. Der skal ikke være noget rødt her. Rødt er aldrig godt. Så nu skal jeg lige se. Har jeg alt, hvad jeg skal bruge til at komme i Nether? Overhovedet sikkert ikke. Det kan godt være, at jeg skulle fylde den her op med noget vand. Hvis jeg lige pludselig er ved at falde ned, og så dør jeg. Nej. Ej. For satan. Please, siger en rive på mig. Please, siger en rive. Jeg hader, når jeg ikke har nogen river på mig. Så kan jeg overhovedet ikke rive den af, jo. Så skal jeg til at lave en rive. Nå, men vi kan også lige så den her mark her. Bruge tid fornuftigt, du ved. Lad os lige se, hvor meget mad vi fik ud af det. Wow, what? Nå, den kan sgu nok den her mark her. Den er sgu ikke helt irrelevant alligevel. Nej, ej. Så sætter jeg en kist her, ikke? Og her skal min rive være. For jeg gider ikke gå med den. Hold da kæft, Morten, det var genialt det der. Hvordan kan du være så genial? Nu skal vi rigtig ned i Nether og hygge. Og så tager vi lige vores diamond hack op. Der er ingen grund til at overbelaste den. Den er allerede overbelastet nok. Se lige hvor meget den lider. Den er helt nede på gul. Er den eneste der føler at når man har briller på, så føler man sig klogere. Jeg henter altså lige noget kul, for jeg ved jo ikke om jeg lige pludselig ender ud i sådan nogle situationer, hvor jeg ikke kan se en ski. Skynd dig, Morten, inden du bliver af creepers. Nej, Morten, sådan noget kan du ikke sige. Nu gør vi lige noget lidt underligt. Vi laver sgu en seng. Vi gør. Og det gør vi, fordi vi skal prøve noget sjovt. Vi skal prøve at overnatte i Nether. Men Morten, det er mega dumt at prøve at overnatte i Nether, fordi så kan du risikere at miste alle dine ting og hele dit hus og alt muligt. Ja. Det er jo det, der er sjovt. Der skal ske lidt action. Det er bare en lille challenge, det her. Jeg skal nok overleve det. Slap nu af. Det er bare sejt at kunne sige, at man har været 24 timer i Nether. Det vi skal. Vi skal finde et slot herinde i Nether. Se, hvor creepy det er. Se de der grise der. Se hvor nøjeren de ser ud. Se deres ansigt. Vi skal finde et slot. Og inde i det slot, der plejer de place rods at være. Og hvordan gør vi det? Hvordan finder vi slot? Prøv at høre, det ved jeg ikke. Jeg kunne godt tænke mig at komme derover, så det skal vi. Uden at falde ned i lavaen, Morten. Uden. Hvis jeg giver slip på shift lige nu, så ryger jeg derned. Nøjeren. Vi hakker lige noget mere. Prøv at se alle de der dyr der. Du går vel ikke til angreb, vel? Vi sætter fakler, så vi altid kan finde tilbage igen. Fordi at jeg er ikke så god til det der med at følge efter koordinater. Det ved jeg godt, det var virkelig noob-agtigt det jeg lige sagde. Men kig ned i jorden, Morten. Hvis man kigger sådan en der i øjet, så går det altså bare til angreb. Jeg gider ikke at bruge fakler på det her. Jeg hopper altså lige tilbage igen. Jeg skal lige have noget, en eller anden form for blok, som jeg godt kan undvære. Det vi bruger det her jord til, det er, at vi finder vej med det, ikke? Så kan vi altid finde ud af, hvor vi har gået hen. Nedermand. Kig ned i jorden, Morten. Kig ned i jorden, Morten. Vi går den her vej. Morten, kig. Så vi sætter et blok der. Godt. Så skal vi derned. Ej, så sætter vi to blokke. Så ved vi, det er deroppe, vi skal. Wow. Kan I se, hvad det der er? Det gik eddermame hurtigt. What the hell? Så skal vi bare på en eller anden måde komme over i slottet. Prøv lige at se de der dyr derude. Okay, vi går den her vej. Ej, jeg hader sådan noget her. Hvorfor har jeg ikke spillejern med mig? Lad være. Hvis den der, den skyder ild på os, ikke går, så ryger vi ned i lavand. Det gode ved Nether, det er, at det ikke bliver nat. Det dårlige ved Nether er, at det er egentlig faktisk nat hele tiden. Sådan der. Okay. Så er vi klar. Vi skal videre. Jeg skal sgu lige sætte de her. Nej. Ikke nu. Ind. Altså, hvad sker der? Jeg tænker, vi bare, vi skal hakke ind her. Inden vi lige bevæger os helt ind, så tænker jeg, at jeg skulle lige, vi bliver nødt til at lave et skjold. Hvis jeg kan huske, hvordan man gør det. Sådan noget her. Nej. Sådan noget her.
Og den sætter vi her. Adgang til slottet. Nu kommer vi ind. Nu kommer vi sgu ind. Prøv at se. Kan I se det der orange noget? Det betyder, at der er lava over. Så vi skal lige passe lidt. Wow! Det er nøjeren det her. Tør jeg hakke op der. Det skete ikke, det skete ikke. Nej. Lad nu være. Jeg skal ikke dø her. Lad nu være. Vi kommer bare ind på en anden måde så. Hvis det virkelig skal være på den måde. Kan I se de der gule nogen? Det er nemlig dem, vi er kommet for. Wow! Okay, jeg skal på en eller anden måde komme ned i slottet. Nej. Hvor blev de af? De har bare sat ild til min jordblok derhen. Det er ikke til at spøge med dem her. Jeg prøver at smadre den. Så kom der. Jeg smadrede den. Og jeg fik ikke en skid. Og jeg har ikke sat nogen blokke, så jeg kan huske, hvilken vej jeg kommer fra. Nu har jeg. Vi bygger os ned her. Oh my god. Det kan vi ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Vi laver lige sådan en trap ned her. Og det der røde noget, det skal vi også have fat i, fordi det kan man lave potions med, tror jeg. Jeg ved det ikke. Okay, vi er i hvert fald nede nu. Sådan. Så kan vi altid komme op igen. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Okay, vi nakker det her. Og vi skal også lige have noget af det her sand her. Hvilken vej kom vi fra? Nu, ej, se. Det er derfor, jeg skal sætte jordblokke. Kom vi herfra? Ja, det gjorde vi. Der må være en kiste et eller andet sted heroppe. Jeg kan ikke lide det. Slap af. Fuck. Så kom herind. Hvis du tør. Prøv at se, den har sådan sorte skeletter med sig. Og de der sorte skeletter, dem gider jeg ikke røre. Så... Okay, prøv at høre. Vi gør lige noget. Jeg kan ikke magte den der. Okay. Hørte I det? Jeg hørte et eller andet. Gå væk. Den har taget mit svær. Eller okay, på en eller anden måde fik jeg mit svær op. På den der. Så kommer der bare sådan en sort skelet. Hvor er den? Den gemmer sig. Tænk hvis den lige kom ned i hovedet på mig der. Der er den. Så kom. Vi starter i hvert fald lige med at sætte noget blok op der. Så vi ikke er dumme til at hoppe den vej. Hvor kom den fra? Oh my god. Hej. Jeg er virkelig ikke særlig god til at få de der blaze rods. Jeg fik fat i to blaze rods. Jeg ved godt, det er sådan lidt fæsen det her. Men det her, det er super smart. Lige om lidt falder der bare monster ned, ikke? Jeg kan bare mærke det. De falder bare ned i hovedet. Så er det. Hallo. Hallo? Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Nej. Nu er alle grise efter mig. Prøv at se. Alle dem der. Det, nu skal jeg lige passe på. Hvor er jeg? Hvor er jeg gået hen? Hvordan er den kommet derop? Så kom. Du kan tro nej, mester medister. Så kom. Hæftig noob. Nej. Du skal ikke jage den væk, skelet. Okay. Jeg kan stadig ikke helt finde ud af, om de er efter mig, de der grise. Det er det ikke mere. Men det er den der, altså. Der er en kiste der. Diamanter! Oh my god. Jeg har fundet diamanter. Jeg er sej. Nu er vi inde i slottet. Okay, der er en kiste dernede. Men jeg skal lige nakke det der sorte skelet. Det der skelet, det står der klar. Den tror rigtigt, den kan gemme sig. Gå væk. Okay, der er lige noget, jeg ikke skal have med mig her. Og det skal gå hurtigt, det her, Morten. Den... Wow. Jeg fik en mere blaze rod. Det har jeg selvfølgelig været. Det vidste jeg ikke, hvis jeg ikke havde sat jord. Det er derfor, det er godt at sætte jord. Først snakker jeg de der sorte skeletter. Nej, nu rørte den mig. Gå væk. Hvad sker der? Hvad skete der? Heldigvis så kan jeg finde tilbage igen, fordi at jeg har sat de der jord. Der står selvfølgelig lige, hvor der mange sorte skeletter der. Ikke bare én, nej, men rigtig, rigtig mange. Ej, men det kan ikke passe. Ej, jeg giver ikke op. Så nu skynder jeg mig bare hernede i det her hul her. Ned i hullet, Morten. Hvorfor skulle jeg ned i det her hul? Væk med jer. Jeg skal herned. Hvor døde jeg? Var det den her vej? Det var heroppe.
Hvor døde jeg? Var det her? Det var her et eller andet sted. Det var her. Der er min ting! Jeg har fundet min ting! Vi har 3 blaze rods, og det er bare slet ikke nok. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Ja. Så kan du lære det. Der kommer også bare sygt mange... Sådan der. Sådan der. Det er smart, man. Smart tænkt. Jeg lukker alle de her unødvendige porte af, fordi der skal ikke komme nogen underlige dyr her. Smadrer mig bagfra. Så kom. Se, jeg vidste, der ville komme et skelet der. Jeg bliver nødt til at skaffe noget mere blaze rods. Du. Ja, og den gav ikke noget. Okay, nå, men der er en kiste her. Nether wards. Ja. Saddle, det er faktisk meget smart. Vi har kun 3 blaze rods. Jeg kan ikke huske, hvor meget man skal bruge. Men det er i hvert fald overhovedet ikke nok, føler jeg. Vi går den her vej nu. Oh, der er en kiste. Guld. Jeg har virkelig mange af de der heste nogen nu. Kan vi se den her retning. Der er også en kiste. En dag. Og ja, golden svær, f*** det. Så har vi også kigget den her vej. Lad mig gætte, er der så også en kiste den her vej? Nej, der var sgu ikke en ski. Jeg synes det er fint, 3 blaze rods. Lige for nu, der er det måske fint nok. Nu skal jeg bare komme hjem i live med det. Men prøv at se, der er også en trap op der. Det betyder der endnu mere der. Ved du hvad? Det gør jeg. Der er sikkert alt muligt lækkert heroppe. Wow, okay. Gå væk! Gå væk med jer. Prøv at se, hvor hurtigt den er. Der må være noget heroppe. Okay, det var der ikke. Der er virkelig mange skeletter der. Prøv at det der, det kan jeg ikke overleve. Hvad gør jeg så? Hvad gør jeg så? F**k. Ja, det var det, jeg kunne gøre. Gå nu, dø nu. Se, hvad du får mig til. Åh, nøjeren. Der var sådan en kæmpe slimglat derinde. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil hjem igen nu. Det vil jeg faktisk gerne med alle de diamanter og ting og sager, jeg har. Nu stopper det. Jeg vil bare gerne hjem nu. Jeg har næsten heller ikke mere mad nu. 3 fisk. Det er ikke et godt sted, jeg har fundet her. Det er virkelig ikke et godt sted. Gå nu væk, skelet. Prøv at høre. Nu skal I ikke være der. Prøv at høre. Det har jeg ikke bedt jer om. Ej, nu dør jeg. Prøv at høre. Jeg skal bare hjem med de her ting nu. Prøv at se, den er bare lige der, ikke? Kan du ikke bare lige dø? For s***en da, nu har jeg heller ikke mere mad. Nej, jeg har sgu da brød her. Og det var den her vej. Hvor kom jeg fra? Var det her? Jeg skal ikke dø her. Her må jeg slet ikke dø, fordi så ryger jeg ned i lavaen. Ej, hvor er vi gode. Vi er ved at være hjemme. Haha! Oh my god. Og jeg havde næsten lige helt glemt, at vi skulle prøve at overnatte i Nether. Selvfølgelig skal vi prøve at overnatte i Nether. Ho. Det mener jeg ikke. Men jeg har været her før. Kan I se det der? Please, tænk, vær her. Please, tænk. Nej. Diamonds. Er der diamonds? Hvor er mine diamonds? Jeg har min blaze rods. Perfekt. Har jeg virkelig lige mistet diamonds af at prøve at sove her? Okay, der var min fakler. Woohoo. Det var synes det dummeste, det der. Hvis I prøver at overnatte i Nether, så springer sengen åbenbart. Det skal I skulle lige huske. Heldigvis så spawnede der en ny portal ikke så langt fra, men... Nej, nu skal jeg ikke dø. Hvor irriterende det her. Gå nu væk. Prøv at høre, jeg vil bare gerne have mine ting ind i min kiste nu. Nej! Hvad skete der? Den smadrede min portal. Den fucking smadrede min portal. Kan jeg ikke bare få lov til at komme hjem med de her irriterende blaze rods? Hvordan skal jeg få ild i den igen? Var det dumt? Hvor er det dumt? Jeg skal få den til at tænde den igen på en eller anden måde. Kom herop og skyd noget ild med efter mig. Kom herop. Kunne man være heldig, og den anden portal var tændt? Nej. Så er der ikke noget at gøre. Vi bliver nødt til at dræbe os selv. Vi tager lige koordinaterne for en sikkerheds skyld. Så dræb mig. Oh my god. Jeg håber vi spawner en ny portal tæt på, så... Okay, det gjorde vi. Lige ved siden af, faktisk. Nu ligger de der. Nej, I skal ikke stadig være sure på mig, folkens. I behøver ikke være sure på mig stadigvæk. Folkens, lad være. I skal ikke være... Gå væk. Der er ingen grund til at være sure, folkens. Oh my god. Home, sweet, home. Vi er hjemme. Og vi har vores blaze rods. Og vi har ikke vores diamonds. Vi fik i hvert fald, hvad vi kom efter. Blaze rods. Og jeg
ret sikker på, at vi slet ikke fik nok. Vi har så mistet de der ting, som vi kunne bruge til at lave potion med. Det var lidt irriterende. Men vi fik skaffet nogle sadler, faktisk meget nice, fordi nu kan vi sætte vores diamant-armor på en hest. Men vi runder den her video af nu. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i den næste gaming-video. Husk at abonnere for flere gaming-videoer. Ha' det godt. Hej hej.